Mine damer og herrer, der kommer altid en sporvogn og en pige til. Husk, jeg er den vigtigste, for jeg er vognens fører. Førerpuden drejer selv, når sporet slår et sving. Jeg er den, der afgør, når vi stopper, når vi kører. Undskyld, det gør jeg, for det er mig, der siger det. Så bare ikke hoven. Tak, du er kun en klovn, der aldrig bliver til mere på den her vogn. Ah, der kommer altid en sporvogn og en pige til. Min ram som vognstyrer, det kan du aldrig stige. Nej, jeg tror, jeg stiger til endnu mere. Det lyder højst interessant. Til at til passager, jeg kører med pigen i skov. Det lyder lige til, men det får du bare aldrig nogen pige til. Der kommer altid en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige til. Stolt jeg står fra alles blik, som galionsfiguren. Ja, og når de ser dig, ser de straks den anden vej. H.P. Sørensen står hos mig hver gang, han kører tur. Ja, men de flotte piger kommer altid om til mig. Se der, hun har fasongen, hun bøger med balkongen. I går, der stod hun op på forpower. Ja, så der kommer altid en sporvogn og en pige til. Hvis det er til dig, så må pigen sætte stige til. Han er misundelig, det lille myre. Tag nu og husk, det er mig, der står. Du styrer sporvognen, de er cirkus mye til. De to er færdige, og hvad skal du så blive til? Der kommer altid en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn til. Jeg er faktisk blevet et symbol på linje 8. Det er godt, du selv kan se, du er en smule skør. Du har snart gjort hele linjen til en anekdote. Stærken, man kan høre, du kun er født til konduktør. Jeg klarer alt med glans. Ja, nu er vi på sarkans. En mand som mig kan altid få en chat. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Men ingen delene skal man lade sig vige til. Med begge dele bliver træt af dig. Siger Eva nej, springer Dagny og Sofie til. Så kører vognen, ekspress er immerige til. Det nummer kan vi nok rejse med, ikke? Ja, for her kan vi ikke blive. Nej, vi skynder os væk.